Vidste du, at Ældre Sagen har demensvenlige aktiviteter i hele landet? Når man har en demenssygdom eller er tæt på et menneske med demens, er der meget at holde styr på. Sygdommen kan fylde meget i hverdagen, og det kan være svært at holde fast i de ting og aktiviteter, man godt kan lide. I Ældre Sagen vil vi gerne hjælpe. Derfor har vi demensvenlige aktiviteter i de fleste af vores lokalafdelinger fordelt over hele landet. Der kan være brug for et ekstra sæt øjne og ører, når man holder møder med kommunen. Der er mange beskeder, der sker store forandringer og meget er nyt. Her kan en frivillig bisidder fra Ældre Sagen være en god støtte. Flere af Ældre Sagens lokalafdelinger har også frivillige, der kommer på besøg. Det kan give familien et lille pusterum. Den frivillige kan for eksempel være i hjemmet sammen med den demensramte, så man som pårørende trygt kan gå en tur, komme til frisøren eller lægen eller deltage i en fritidsaktivitet. Ældre Sagens mange dygtige frivillige gør også en stor indsats for, at mennesker med demens og deres familier kan deltage i aktiviteter og samvær, der giver glæde og livskvalitet. Nogle af de mest populære aktiviteter er demenscaféer og pårørendegrupper, motion- og stolegymnastik, musik, sang og dans, madklubber, besøgsvenner og plejehjemsvenner og mange andre. Kontakt din lokale afdeling af Ældre Sagen og hør mere om demensvenlige aktiviteter, vejledning, hjælp og støtte. Vi glæder os til at se dig. Læs mere om demens på ældresagen.dk/demens.